Ja, goddag og ikke nu, Stefan. Undskyld, Karen. Ja, nå, men hej og velkommen til Pebernød Show. Og ja, i dag vil vi kaste med Pebernød. Ja. Og vil du starte med at kaste den i min mund? Jo, det vil jeg med glæde. Godt. Og jeg skal lige... det er fordi... Du skal ikke spise dem alle sammen endnu, Karl. det er dig, der hedder Karl. Nå ja. Jeg hedder Stefan. Nå ja, Stefan Karlsson. Ja, men I skal bare lige være sikker på, at det her det er pebernød. Ja, du pebernød. Jeg tager en smagsprøve. Du skal ikke prøve. Du har spist nok i dag. Det ved jeg ikke. Det smager godt. Du skal noget, hva'? Nå, jeg skal tilbage og nyde det. Jeg er klar til at grine. Nu skal jeg grine af en lille en her, Stefan. Tilbage. Nu skal Stefan gribe. Den var dårlig. Kom igen, mand. Kom igen. Jeg ramte sin skrækdag. Ja. Wow, sådan, mand. Ja. Sådan, Stefan. Sådan, mand. Han er god, hva'? Eller hvad? Nu er det din tur. Ja. Nu skal jeg prøve med sådan en her. Okay. Nu skal jeg prøve med en lille en der. Okay. 1, 2, 3. Nej! Det gør jeg ikke nu. Jeg prøver at med sådan en her igen, okay? 1, 2, 3. Nu. 1, 2, 3. Nu. Okay, nu er det sidste chance, jeg får. 1, 2, 3. Wow. Du er så god der, Karl. Ja, du er også god, Stefan. Nu skal jeg prøve med 2. Okay? Når jeg har grebet den ene, Som jeg selvfølgelig gør. så kan jeg få den anden. Ja. God idé. 2. Okay. Woo! Yeah, det så. Der er hurtigt. Han er bare god. Og nu er det min tur. Det er fordi, jeg er så dårlig til at kaste. Nå ja. Nu gør jeg. Nej! Nej! Nu kommer jeg igen. Her er 2 her. Her er 2. Ja. Så 1, 2, 3. Du skal også gå efter den, Stefan. Karl. Jeg er også Karl. Stefan. Jeg glemmer altid hans navn. Jeg siger altid mit eget, fordi jeg er ikke så god. Kom nu, Stefan. Wow, hvad så, Stefan? Du skulle også have taget den. Jamen, jeg tror kun, det var én, mand. Nu kan jeg bare vi gå her. Men jeg er fucking nice, Men mand. jeg har samlet alle dem her op, så jeg vil Hun vil altid have, at det er hende, der spiser dem. Nu skal du prøve at kaste 3 af gangen. Eller så 1, 2, 3. Og jeg har lige 3 til dig her. Nu er det så 2 til dig først. Dem ligger vi lige der. Kom igen. Ja, hvad så der? Gå da 3 mere. Wow, Gå da 3 mere. Hvad fanden? Kæft, du er dårlig. Ja, hvad så? For satan. Nu skal du prøve med 3. Det gør jeg meget. Og så bagefter, og ved jeg ikke, hvad vi gør. Så slukker vi bare det hele og siger tak for i dag. Nå ja. Er du klar? Ja, kom bag. Wow! Hurtigt. Så skal du igen. 1, 2, 3. Chok. Det kører til med chok. Hold med. Nå, det er fint, men tak for i aften. Alle mine fans. Nu skal du ikke lige snakke om det med Karl. Hej. Vi er faktisk mongoler, hvis I ikke vidste det. Er vi? Ja. Nå. Det er vi.